Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi Rags to Riches, som er sådan et game mode, der foregår sådan, at man kun kan finde grå våben, og så, hvad skal man få et kill, så upgrader den så et tilfældigt våben i dit inventory. Så der kan det være smart ikke have så mange forskellige, sådan hvis, eller smide alle våben ud over det, man gerne vil upgrade, når man skal first, for eksempel. Det er også mulighed, så man bare kan få en god pump med det samme. Det er ikke som om, det er strategien. Og vi spillede lidt over to dage. Den første dag gik ikke så godt. Anden dag lidt bedre, men stadig ikke helt. Nu er der lidt ærgerligt med... Ja, det får jeg se. Det var... Der fortjente jeg sgu bedre, synes jeg. Men ja. Så skal jeg også lige sige, det er langt, jeg har sagt det. Og jeg tror ikke engang, jeg har noget skrevet ind her. Nope. Hashtag reklame. Kode kønne i, i reklameshoppen, skulle det jeg sige. Stærkt. I itemshoppen. Det gør, at jeg får lige 5% af det, I køber for. Det koster ikke jer noget. I skal bare sørge for, at I har en kode. Om det så er min, eller om det er Sakis, eller Jespers, eller en hel 4, 5, altså et eller andet. Så bare der står en. Det er det vigtigste. Ja. Lad os bare komme i gang. Det er fordi, at jeg ikke er logget ind, så prøver jeg bare hele tiden op. Nå. Log ind. Nå. Jeg ikke, så går der bare sådan lige 10 minutter. Log ind. Nej, fuck off. Ja, okay. Log ind. Kan du ikke, det kan du jo bede om ikke at gøre. Jamen, så tror jeg, jeg skal logge ind for at ændre settingsen. Nå. Måske ikke. Og så vinder den, hvis du logger ind. Jamen, jeg kan heller ikke huske mit login. Nej. Hvad med nu? Nej! Er vi der snart? Er vi der snart? Vi skulle på ferie på et tidspunkt, og så skulle vi køre til Tyskland for at flyve. Ja. Vi kørte fra Tostrup, og så da vi havde kørt det, da vi havde, var nået til Ishøj, det er cirka et kvarter væk, så spurgte jeg første gang, er vi der snart? Så var han bare sådan, åh mand, det bliver langt ud det her. Ah, måske lidt. Knocket ham med Big Bomb. Break ham den anden. Upgrade. Hvor er du kønne? Nej, så upgrade lige min grønne pump. Jeg vil hellere have hans gode her. Og det var en guld, han har fået allerede. Holy shit. Så hun har bare mudet ud. Ja, jeg tror jeg. Nå, men så slipper jeg for at skal upgrade den så meget. Det er meget fint. Jeg har to mine til dig. Så slipper jeg også for at upgrade. I ser lige nogle masker med. I ser egentlig ret døbe ud, når man har dem i hånden, de her ingen fisk. Ligesom hvis man holder dig i hånden. Det er så støbe ud. Yep. Er det Mr. Woman? Det er en Raptor. Nå, ja, de er enemies. Ja, det er nemlig. Jeg skyder den lige, inden den kommer for godt i gang. Men jeg kan lige, at jeg har fået det over på min side. Jamen, de er stadig... De ser her søde ud, det synes jeg, de gør, men de er... Det er fuldstændig... Det kan vi jo være fuldstændig ligeglad med. Men de er pissamoniterende. Du løber på stedet. Mit spil, det er crashet! Kønne, hvorfor crasher dit spil altid? Hvorfor gør den det? Jeg har en guldpump og det hele. Jamen, det er jo sad. Det er lidt det også, om det er Nagi Sweaty, fordi jeg er tilfreds med, at jeg stjal hans guldpump. Altså Raptoren. Jeg lige disset den, og så... Det er, man skal være venner med Raptors. Det er sådan lige dig. Oh my god. Man et. Det er ikke til dig. Igen, ikke noget våben. Hvor mange shotguns skulle du have? Jeg har... Nu vil vi få 10 der. Det vil jeg gerne. Og de giver ikke nogen ting. Jo, de giver... Altså, jeg ved, at der var nogen, der landte derop. Bare lige, hvis vi hellere vil derop, i stedet for gå ud af zonen. Altså man får tænkt ved at snakke med karakterer i det her. Så der er en chance for, at du bare lander og får en guldpump op foran. Der er ikke shotgunskud et eller andet sted, hvor jeg kan se den. Jo, markeret mig også, men du kan jo lige få nogle flere her. Du går lidt meget op i markeringer, så jeg tænkte, at det så du da. Men, men nej. Jeg kan dog ikke se nogen, men jeg hørte eksplosionen. Okay. Man kan ikke kaste 8. Man kan ikke kaste med 8. Nej, det gælder ikke så langt. Det er rigtig godt, når vi skal fighte nogen nu. De har bare big pumps alle mod, fordi de har set alle mand, og vi har ikke set nogen. Han får meget liv. Jeg kan ikke ramme med det her, what the fuck? Så upgrader den ikke min shotgun. Der er en mere. Det ved jeg godt. Han er cracket nu. Det er du også. Nej. Oh. Jeg er ikke cracket. Jeg er ikke cracket. Han er... Ah, okay, men du... Ja, han døder mere. Han er... Fuck, han er dårlig loot. Han er kun gode våben. Der er medke der. Jeg vil lige få op, så gemmer vi flopper sådan.
Du skal ikke stå og sige til mig, at jeg er cracket, når jeg har 10 skjold. Så kan det godt være, at jeg kun har 16 liv ja, også, men... Det, ja, men du er i hvert fald laseret, hvad med det, jeg mente. Low, der er et big shield deres. Kan du snide op, pop? Hvis laseret er at blive ramt en gang, så ja. Nå, okay, så har du bare ikke meget liv før. No. Det var det sige, praktisk talt intet. Det, ja. Det vil nogen nok have ret i. Okay, min fiskestang går i stykker. Ja, den virker ikke igen. Nu er fint, min fiskestang er gået i stykker. Det er ikke min skyld. Nej. Det skal jeg ikke også skylde. Så, lige stinks. Let's go. Åh, oh, fuck, bagfra, bagfra. Det er ham den anden. Ja, jeg kaster en stink på dem mere. Jeg pusher dem, fordi de er fandme her. Ja, det gør jeg også. De er irriterende, dem her. Vi skulle have gjort det her for længst. Ja, det skulle vi. Lane ved. Men det var soloen, ikke? Jo. Og stinks, hvis jeg stadig havde dem. Ah. Ja. Det er nok. Det var ikke en smart beslutning, hvad var det der noget. Han døde der. Og jeg prøver bare at bygge ham ud. Ja, jeg venter bare på, at han skal bane det igennem. I var da lidt små i den. Holy shit. Stinky stink, den har jeg ikke lige. Jeg kan danse for ham. Uffi! Nej. Jeg strækker mig, kønner! Jamen Uffi! Adventure! Come on. Jeg stoler på Fortnite, at de kan finde ud af at finde os et gamehold. Altså, jeg nåede en reboot der engang før. Det var cirka samme sted fra, hvor vi døde. Det gjorde du faktisk ikke. Nej, det er rigtigt. Jeg prøvede på det. Jeg var lige taktisk geni der, kønne. Oh shit, jeg er ikke af! Kæmpe taktisk geni-streg. Hej. Der er sgu gamerfest. Det er der. Nej, en big pump. Der er ingen match. Ingen er en lortpynde. Det kan vi godt lige se. Lyden våben! Men jeg skal bare have en big pump. Hvad er det på, at jeg hører? Den her over et eller andet sted. Oh. What were easy? Jeg havde heller ikke noget skørt, så jeg var bare menig, jeg kan bare tænke, hvis jeg bare får opgraderet min pump nok, så behøver jeg måske... Oh shit, en gamer! Jeg tænkte nok, at han var her. Ikke han var så tæt på, men... Et skud med SMG'en er nok. Han var gået under der, det vidste jeg også ikke. Han var en gamer. Han sad bare og ventede på den anden side af en fucking respawn, man. Wap. Badu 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 badu. Hej! Jeg synes, det skulle også godt, at den også lige skulle cutte ud midtvejs, men ja. Hej, men æbbet, ja. 34? Dommer? 34 igen? What the f... Han livet. Wait, han livet. Hvis jeg nu gør... Det er uheldigt. Nå. Hvordan? Oh shit. Oh fuck. Hvad fanden? Hvor fanden bliver jeg... Hvor bliver jeg skudt fra? Bagfra. Ah. Hvad er det? Ikke mig. Kan du lige... Kønne, er du klar? Ja. Det her er game mode, ikke? Ja. Men når det er i... what? Ja. Jeg forstår godt, fordi kan vælge... Altså, man burde bare kunne vælge, hvilken mode man spiller i. Den her lille. Det har du heller ikke. Ej. Det vil være hacks. Jeg har 3 kills. Ja. Yeah. Oh. Hvad? Så du har haft en lille pump, som så har lagt et andet sted, da du døde. Jeg har også kun 2 kills. Ah. Oh. Det hele er en løgnkynde. The cake is a lie. Jeg ramte ikke fiskkuller. Det er fjert over. Det er man... faktisk lidt skidt. Men man kan også fiske i råpistoler. Nice, det kan vi lige se. Kønne, kom nu. Jeg kan ikke finde ud af. Det er den gang. jeg rammer dårligt. Baby. Spice, spice, baby. Spice, spice. Jeg tror ikke, jeg kan holde det her. 103. Jeg er ikke blevet spottet endnu. Nå, han er en jagt. Jeg er blevet spottet. Fuck. Skades 100. Wait, den der devolde, den der, hvordan har han den? Wait.
Den er hvor? Hvordan har han den? Sagde mig, Storm, du ikke lige gider at sætte den der væk, jeg eller hvad? Jeg tror, jeg havde den ikke der. Den blev vaultet i sidste update, den der. Har du sådan en speciel shotgun? Det har han fandme. Jamen, der kan man da bare se. Det gør de. Det gør de vel også. Det var ham med RPG'en, der bare løb rundt efter mig med den. Oh my god. Jeg skal bare have en god SMG. Jeg lige meget med shotguns. Nå, han har den. Okay. Rack. Go. Ja. Rammer ham 33 derfra. Jeg lige tager min AR igen. Jeg har lige en stinkfisk mere. Ej, nu virker min fiskestang ikke. Så hvorfor er det? Det er en ting. Igen! Jo, står skal jeg endnu. Skal bare i stedet for at protect mig, så bare gå lige i ansigtet på mig? Jeg fik lige 3 hit, blank hit markers på ham der. Dommer. Og det var ikke engang 3, du skød efter. Nej. Skid på ham. Jeg har fået blank hit på ham der helt mange gange nu. Jeg ved ikke, om det er, fordi han lagger, og han så ikke rigtig er der, eller hvad der sker. Men jeg har ramt ham i hovedet flere gange, hvor det ikke er talt. Det er jeg ikke stor fan af. Vil jeg få blank hit markers på mig igen? Nå, nok. What? Det har jeg fået vildt mange gange nu. Jeg var ikke helt tilfreds med at ramme ham den eneste så mange gange uden at tog damage. Det var ikke så fedt. Kommer ind i en bil nu? Det gør der. Dytter lige inden, det er meget ved. What the f... Jeg landte ned oven. Okay. Rækket en. Døde han? Nu får jeg en raket over med dig. Okay. Han troede længe, du var faktisk tæt på det der. Ja. Det går min stinkfisk, det er det, jeg ser. Er han død der? Jamen, han er død også. Er han knocked? Han ligger og tigger i min stink. Han kan ikke lide mig. Ham deroppe, han er cracked. Han er død. Det betyder, han er cracked. Han er død. Nice. Det var måske ham. Oh, shit! Han står lige ved siden af ham. Nå, det var dig. Det er mig. Det er bare mig. Det var ikke dig. Den sidste. Jeg tror han ikke, vi bare RPG herind. Ja, eller han er bag os, fordi... Hvad var det der? What the fuck? Du har sådan den der ambient sound? Yep. Det lød lidt som om, man sådan var i stronghold eller eller andet. Ja, det er faktisk rigtigt. Åh. Du hører lidt. Han så ikke, hvor det var her. Ja. Igen fake hitmarker. Hvad fanden sker der med det spil her? Crack. Bloom! Okay. Nice! Okay. Altså det her game... Jeg tror jeg har fået 5 fake hitmarkers med en AR. Jamen du er bare en skillfaker også, kønne. Du er based. What? Det har jeg ikke prøvet... Altså jeg prøvede... Jeg ved man gjorde det med sniper i sin tid. Men med en AR jeg tror jeg aldrig nogensinde jeg har prøvet. Og så 5 gange i samme game. Det kunne faktisk godt være lidt Jesus Christ, når jeg skulle udøve det. Er det ikke gående? Jeg har fået en ven, Nuffy. Det er ligesom, når vi spiller Wingman. Nej, du skal sgu da ikke udlægge huset, han er ved at lave. Den der skulle jeg forkert, den der. Nok. Og godt først, så. Okay, jo. Jeg er i problem igen. Han er cracked igen. Okay, ja. Fik hegn. Kom for en der. Wait, det var et ulækkert skud, det der. Det skød jeg bare i chok. I de der scam-kister, i mindste kunne der være flere mats i dem, i stedet for bare 30, når der ikke er noget ved. Ja, det er lidt det er lidt ringe, synes jeg nok. Det er det faktisk. Bare man kunne... Bare man kunne finde sådan tomme glass bottles. De skulle bare være, hvad hedder det... De skulle skade rigtig lidt, og så skulle de være grå, men så kunne man fylde dem op her i sløbe til minis. Det var rent nederen at finde sådan til sidst. Nå, hvis man også skulle skade med dem. Ja, okay. Ja, sådan, de skadede bare 10 eller et eller andet, ikke? Ja, okay. Men... Så ville jeg være lidt sår... Altså, så skulle de kun spawn i sløb, som jeg selv... Ellers... Eller hvad, træls ellers? Ja, altså... også sløb i trucks over og... Ja, altså, et eller andet. Nå, på dem... Ja, det er rigtigt. Kønne, kan du måske køre, så vi ikke tager alt for jeg prøver! Lige slukket radioen i hvert fald. Ja, tak.
Benny, don't be a dingbat. Kønne. Lige sagt, du ikke skal være en dingbat. Ja, men den kører ikke så godt med de her hjul, jo. Tak. Oh, shit. Den anden er her også. Ja. Et eller andet sted. Måske inde i en busk. Nej, derovre. Okay, jeg prøver bare lige at skjold. Har du stort? Ja. Der kommer brand, det kan jeg ikke lide. Ja, jeg fanden har ild i det her. Nå, okay. Han er dinget, han er cracked. Oh. Jeg skulle ud for den anden vej også. Jeg fangede sådan lidt meget her. Laser er et andet hold også. Nu kommer det der ind med, at jeg ikke kan lide squats igen. Det kan jeg godt forstå. Nu kommer der et andet hold. Det er set, jeg er low, så jeg skal pushes. Ej, jeg skulle have yeetet. Jeg glemte, jeg havde yeet, mand. Ej, det er ærgerligt. Det er ham fra lobbyen. Det er min ven fra lobbyen. How dare you? Dude, how dare you? Jeg tror, vi var venner. Det var nok nej. Fuck! Kom igen. 50 HP. Det var min gode ven fra lobbyen. Ej, der var mange hold lige pludselig. Jeg tror bare lige, at jeg får en mat. Jeg stinker ham bare lige. Han hader mig. Han står en min stink. Han er 1 HP. Han er meget low. Han dør min stink, hvis han ikke er fisk. Det går, han er fisk. Han døde. Ja, de kan være lidt voldsomme. Altså, jeg er glad for, at buerne ikke er lige så strong, hva'? Åh, den. Fortnite Physics. Okay, de er ikke overfor. Er noget guld, du kan tage, hvis det er? Wee. It's raining gold. Halleluja. Okay, nu er vi... Jeg ved ikke, om jeg tør nakke de raptors der. Fordi sidst jeg gjorde det, der blev jeg sgu smidt ud. Det var dyremishandling, så... Det kan godt være, at det ikke lige... ja... Lige får lov at leve. Forkert knap. Benny, du er en gamer lige nu. Tak. Nu kommer der også raptors. Jeg mener, jeg glemte, at man skulle sådan højreklæde. Ja, et medkit, hvis du kan komme tilbage der. Det er lidt til at tænke på. Jeg ved ikke, hvilken gamer han er. Ja. Han rammer altså bedre med sin blume, end jeg gør. Den sidste, der var tilbage. Jeg ramte ham 2 gange i kroppen, og så headshottede han på 3 skud. Det er jo helt. Ja, det er godt for ham, men det er jo helt frem, han. Ja, han ramte ret lidt godt. Uden at vide det, så kunne godt være, at... Altså, hans blume er bedre end mit i hvert fald. Lad mig sige sådan. Så må man selv gætte et input. En reboot-bane, den burde næsten larme noget mere. Fordi solen var ikke særlig stor der. Men vi vidste jo ikke, at de var blevet rebootet. Okay. Men så står det ikke i chatten egentlig. Jo, det gør det, men det er ikke, når man lige tænker over. Og det er jo ikke sådan, at det popper frem. Det står bare med sådan... ...overskrift eller sådan noget. De visker det bare. Ja. Står med småt. det er det vigtigste at læse. Det er det, står med småt. Du er det vigtigste at læse. Jeg er også lille. Ja, det var faktisk ikke så... Det var jeg meget engang nu, ikke? Jeg er sådan... Jeg er 1,78, så det er ikke sådan meget middel. Ej, det er måske lidt under. Sådan, nej, I don't know. Jeg tror faktisk, jeg er ret standard. Jeg får lov til bare at ramme... Fragget den ene. Ja. Men der er mere end... Der er 3 mand stadig. Han er ikke på hold med de andre ham deroppe. Vi er Blumenbjerger! Yes! Let's go! Var der en her med mig? Jeg har ikke nogen match. Nej, jeg har også brugt min sidste nu. Der er en mere derude, Kønne, hvor du lige har dræbt en. En nok her. Nok her også. Nice. Han sidder bag træet derude, ham der. Ja. Ja, et shotgun skud tilbage. Han er død lige om lidt, ham der. Så prøver jeg min shotgun. Tak. Gik fra 100 HP til ingen på ingen tid. Nej, det er en guldpomme her. Det er ikke nok. Jeg skadede dem ellers alle sammen så meget med de stinkfisk. Men ham der, han kom bare rustende med dem med en chilifisk, så han var lige hovedet på dig på ret hurtigt. Nate. Han har kigget. Haha! Hvad? 99? Hvad? 99 er der skam? Ja, jeg tror ikke ham her, du har ham. Jeg skal spise et medkit her. Oh fuck. It's raining gold. Se! Der er minusen engang. Jeg kan ikke holde det, men... Og stor skjold? Det kan jeg heller ikke holde. Var det 5?
Ja, 75 meget. Jeg ved ikke, om det rammer mig. Ja, det fik ham. Men... Hans mate den. Kør lige, mate. Ui. Han kan ikke have haft meget liv. Nope. Jeg kan ikke kaste, fordi min arm ikke er lang. What? Altså, det hjælper nok at have lidt lang. Ja, det gør det. Ja, han solgte en lille revolver. Det er hyggeligt med sådan noget far og søn tid her. Det er det faktisk. Det er sgu lidt lækkert. Hvem er faren? Det er vel dig. Nej, jeg er det. Hvorfor? Jeg kan ikke hive den ind. Jamen, det gør min også. Det er det, jeg ser, når mine er i stykker. Så det, man ikke kan hive den ind. Hvad er karneval, hun er til hende der? Ja. Tar Ragnet. Ja. Det skal du alligevel have. Det kan du også sådan noget, Pini. Ja, det er jo. Sig ord, det er lige dig. Det er, det er et ord, altså. Det ved jeg sgu ikke, om jeg vil kalde det. Hvorfor sidder du over sidst? Sorry. Der er en, der er møg low. Ja, men jeg ramte en low, eller nok en her, der var low. Og it's time. Er det din stink? Det er min stink. Helt lige mig. Det er heller ikke til at kan det, men lige nu er det bare fint. Jamen, how to use shieldfisk very quick. Ja, stinker dem stadigvæk. I kan virkelig ikke lide mig. Fik ham. Ej, han hader mig. Nej, han hader mig. Altså, sådan virkelig, virkelig inderligt. Er vi ikke bare? Okay, de er sammen her. Den går ind igen. Altså, det gik lige fra at være så lige så stille og roligt til at være rigtig meget galt. Den går ind igen. Ej, de hader han. Åh, nu er fisk, jeg går ind i min egen stink, det skal jeg være med, men ej, de, jeg skyder min revolver nu. Oh my god, de hader mig. Det er hans væg. Ham den anden gamer, han kommer også nu, som fra før. It's your birthday. Ikke er dårlig at dø. Pynne with the skills to pay the absolute bills. Fuck. Er der 3 HP? Nej. Er der bare jagtet mig. Det synes jeg, det er ufortjent. Det er fortjent bedre med min stinkfisk skill til det game der nu. Igen. Hvad er det?